8. og 9. klasse fra Middelfart Friskole. Jeg har taget en tur i skoven i dag på en helt fantastisk dag. Og jeg har aftalt med Malene, at på mandag der skal I med mig en tur i skoven. Jeg har fået at vide, at I skal til i gang med at plante jeres egen skov ude i skolen. Det er jo et vildt spændende projekt. Og jeg har aftalt med Malene, at noget af det, vi skal kigge på, når I kommer herud til mig, det er, hvad der er en god skov, og hvad der er en ikke så god skov. Det er selvfølgelig ikke noget, der er et entydigt svar på. Der kan være rigtig mange svar på, hvad man synes er en god skov. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, at I forud for besøget herude hos mig på mandag, gør nogle tanker om, hvad I synes er en god skov. Hvad synes du er en god skov for dig? Og du kan eventuelt også prøve at spørge dine forældre om, hvad de synes er en god skov. Jeg er sikker på, at der kommer mange forskellige meninger frem. Det opgaven er, når I kommer herud til mig, det er, at vi skal lave en faunaundersøgelse. Og det betyder egentlig bare, at vi skal undersøge, hvor meget liv der er i de forskellige skovtyper. Men det skal jeg selvfølgelig nok fortælle meget mere om, når I kommer på mandag. Jeg glæder mig rigtig meget til, vi ses.